Hvordan siger det i går? Dog. Altså, det går faktisk rigtig godt her i lyshjørnet. Det gør det. I midten af hele salen. Og så siger du hjørne. Godt gået. Jeg fik et yderst interessant billede af dig i går. Har du set det? Ja, på Sabekran. Ja. Fuck nu af med det røde lys, det var uroligt. Kæmpe for helvede. Filmer du? Kommer det på internet? Det er ikke endnu. Men altså, det går rigtig godt. Altså, vi er lige ved at få justeret det sidste, simpelthen. Altså, Så dårligt. vi er lige ved at justere det sidste ind her. Vi har fået skrevet i bogen. Måske ikke. Min skrift den er ikke lige den bedste. Vi er lige ved at skrevet i bogen, hvornår vi skal lyse og sådan lidt. Jonas, Altså, jeg gik på efterskole for 7 år siden, som var musical og dans og sang. Så altså, jeg elsker sådan noget. Jeg elsker den, hvor jeg elsker at synge og danse og musicals. Det egentlig passer meget godt sammen. Vi har haft så mange prøver på sidste, så det er meget godt. Hvordan synes du daten gik, Søren? Det gik super godt. Ja, det går. Hvad var så godt ved den? Vi snakkede utroligt godt sammen. Havde en god, intens feeling between us. Fik du så gab lidt og holdt lidt om hende, altså sådan lidt? Ikke? Hvad fik du? Det blev ikke det helt store i hvert fald. Hvad så, da I gik ned ad gangen? Holdt I så i hånden, eller? Nej, nåede jeg aldrig. Hun var så hurtig. Det er nogle værre ting nogle gange. Ja, det er sætten en træls der. Jamen, skal I så få date igen, eller hvordan gik det? Nej, det ved jeg så ikke helt. Det må tiden jo vise jo. Jeg ved det ikke. Tror det ikke. Er du forelsket, tror du? Nej. Kan du blive noget mellem jer to? Nej, ja, nej. Det er så ikke helt. Vil du hellere have en for TV Glad måske, eller? Ja. Det kunne være sjovt. Så vil jeg dø af grin, det vil jeg nok. Ja. Jeg elsker dem. Vil du tage Søren? Men Søren, hun lavede jo et solo-interview med dig. Ja, det gjorde hun. Ja. Ja. Ja, hun ville gerne vide noget mere om Søren. Ja, det ville hun. Jeg tror, hun dækkede det bag. Hun ved helt, hvor jeg boede henne af. Lige for hun ville, hvor nummer jeg boede i. Ja. Puha. Her der var. Ja. Ja. Hun var Sørens også kammer. ude til en fotosession, kunne jeg forstå. Ja. Ja. Det lyder frækt. Ja. Ja. Det var med hende den anden kvinde. Firs er lækker. Hvad synes du også om hende anden? Var det måske noget? Ja, jeg snakker ikke rigtig med hende. Okay. Hun kunne lide billederne, men det var det eneste. Ja. Det Hvor var din det eneste, krop? der fangede hende lige. Ja. Okay. Ja. Og vi finder en pige til dig, så det gør vi da. Det lyder godt, Lasse. Hvis det ikke bliver hende her, så bliver det en anden en. Ja. Det kan være, at TV Syd kommer jo. Ja. Du er jo Ja. lidt inden for de der mediefier. Ja, det er jo nok der. Ja. Det er lige... Uha. Hvad så med vores chefredaktør her? Og Hun er da også en bare pige. lækker. Så kan hun gravid, så havde... Skal jeg sætte jer op til en date, eller? Nej, hun er ikke rigtig meget kamera, så det fanger ikke rigtig mit blik ved hende. Så. Hun kan låne mit her. Ja. Kom. Jeg stopper. Anna, hvis du lige vil holde her. Hvis du lige vil holde her. Ja, sådan der. Nu har hun rørt mit kamera. Hvad synes du så om slukker. hende?